De fleste kender sikkert det fænomen, at man finder de særste ting, når man rydder op i kælderen derhjemme efter mange år. Det gælder også for museerne. Vi står på et stort museumsmagasin ved siden af Frilandsmuseet Sorgenfri. Og en af de ting, vi har fundet under den her meget, meget store oprydning, er en æske med noget skopussegrej, hvor man meget sparsomligt, da man brugte det, har lavet sine gamle underbukser, kan vi se, om til puseklude. Underbukserne var for slidte og for grimme, og så får de altså nyt liv som puseklude. Grunden til, at vi rydder op i den her meget store samling, er, at de ca. 15.000 genstande, vi tror, befinder sig her på magasinet, skal fotograferes, og de skal pakkes, og vi skal være sikre på, at genstandene er de rigtige. Og det er et arbejde, der involverer ca. 12 mennesker hver dag i det næste halvandet år. Vi fotograferer genstandene meget grundigt. Vi fotograferer ca. 130 museumsgenstande om dagen, og vi tager rigtig mange billeder af den enkelte genstand, så vi får alle facetter med. Og det bliver til ca. 1800 billeder om dagen her på projektet, hvor vi har 3 fotostande kørende i træk. Vi har folk, som netop finder genstandene frem, kigger på, om de har det godt, renser dem, hvis de er meget beskidte. Og så har vi nogen til at pakke tingene, når vi er færdige med hele processen.